Så er det selfie time. Jeg hedder Niels Christian Sederberg. Nogle gange taler jeg i en jazzradio, og andre gange så spiller jeg vinylplader. Og det glæder mig helt vildt til at gøre til New Orleans New Year's Jazz Event, som jo næsten er lige om et øjeblik. Det er snart 2015, og så fylder jeg 34. Hvad sker der? Nå, men jeg skal spille nogle plader. Det kunne være noget afrikansk. Jeg har ladet mig fortælle, at bare der er funky trommer på, så går det nok, selvom man spiller lidt andet musik end kun New Orleans musik. Hvad med noget Afrika? Går det an? Det håber jeg. Jeg har lige fået en ny plade ind ad døren fra et engelsk orkester, der hedder The Sign of Four. Der er næsten kun funky trommer på. Der er også lidt elektronisk, men jeg lover, at det bliver varmt og godt alligevel. Så har jeg købt nogle sindssyge, svedige, gamle 90'er opsamlinger med noget dancefloor jazz. De holder altid stadigvæk. Det er eviggyldig musik. Så er der også den her, det ved jeg, arrangøren bliver glad for. Nå, lige meget. Skal vi ikke bare sige, at jeg kigger lidt flere plader igennem, og så ses vi bare til New Orleans New Year's Jazz Event. Det synes jeg, at vi skal gøre.